Hej alle sammen og velkommen til den her video. Thomas er nødt til at prøve at lave nogle øvelser med Brian nu, fordi Brian har som sagt fået det dårligt under flytningen. Og han er blevet meget syg. Nadia, vil du ikke lige slukke fjernsynet? Så se med på den her video. Nu må jeg lige prøve nogle gange. Fordi jeg er ret sikker på, at det er nogle løse øresten, du har inde i dit øre. Det er også det er typisk, at man bliver svimmel, når man bevæger hovedet. Ja, ja. Og spørgsmålet er så, om det er på højre side, eller er det på venstre side? Der sidder balanceorganet inde i øret, jo. Okay, ja. Så nu prøver vi lidt på højre side i første omgang. Ja. Så du skal kigge ud i gangen der. Ja. Eller herover. Ja. Ja. Og du skal holde hovedet i den retning. Ja. Så skal du tilbage og ligge. Jeg tager imod dig. Ja. Stadig kig til højre. Ja. Så skal du lægge hovedet lidt bagover, mens du kigger til højre. Yes, og så skal du ligge der i 30 sekunder. Jeg kigger lige på 30 sekunder her. Brian, du ligner altså en død, når du ligger sådan. Nu skal du ikke genere, Brian. Nej. Det er godt, vi har en læge i familien. Ja. Så lægger du der i 30 sekunder. Ja. Bagefter så skal du op og ligge på din venstre side, mens du stadig kigger herover. Ja. Og så skal du ende med at kigge ned i gulvet. Okay. Hvad sker der, Fluffy? Hvad? Ja, prøv at komme op og ligge på siden. Ja, du skal stadig gøre sådan der. Så. Ja. Sådan der. Og så kigger du ned i gulvet. Ja. Ja. Så skal du lægge det i 30 sekunder. Yes, så svinger du benene ud over kanten her. Ja, den der vej. Den der vej. Og så mens du skal stadig kigge den vej der. Så skal du bare op og sidde, mens du stadig kigger den vej her. Og så sidder du lige i 30 sekunder. Ja, så prøv at kigge lige ud. Gjorde det noget? Prøv at... Det går vej. Ja, prøv det. Er det det samme? Bare lidt bedre. Lidt bedre? Ja. Man kan sagtens prøve at gentage det. Og ja, ja. Normalt så sidder de jo fast, de her øresten. Men hvis de river sig løs, så ligger og bevæger sig rundt i de her buegange i balanceorganet, så er det, man kan blive svimmel. Okay, ja. Vi kan også prøve at gøre det på venstre side. Det er jo et spørgsmål, om det er på balanceorganet i det højre øre, eller om det er det venstre øre. Ja, ja. Så vi prøver en gang til på... Vi prøver på venstre side. Ja. Synes du, det bliver bedre, eller hvad ja, du siger? Det bliver bedre? Ja. Ja. Så lad os prøve på højre side igen. Så kigger du bare herover. Ja. Ja. Og så lægger dig ned, samtidig med at du stadig kigger herover. Ja. Ja. Yes. Og så hovedet lidt. Ja, du skal bare lidt tilbage her, og mens du kigger herover. Og så lægger du bare der i 30 sekunder. Jeg håber, det hjælper. Brian, men jeg har også hørt det der med at have øresten. Det har min far også, og han har også været rigtig, rigtig svimmel. Så jeg håber... Det er det, selvom det er ubehageligt nok at have, at man er mega svimmel, hver gang man rejser sig. Men Brian skal også til ørelægen. Er det på onsdag, Nadia? Mm-hmm. Fordi han er mega meget ørevoksørende, han kan slet ikke høre noget, Brian. Du skal råbe til Brian, for han kan høre noget. Han kan intet høre som i intet. Yes, så Thomas tror, det er noget med det at gøre, at han er svimmel. Men ja, vi finder i hvert fald lige ud af det. Okay.
så er det stadig lidt fjern. Ja, ja. Det var da godt, Brian. Det går bedre nu. Så har det nok været ørestenene, Thomas. Ja, det er det. Du er fandme en god læge, Thomas. Ja, ja. Har du en god læge, mamma, eller? Der kan gå ud, jeg hælder helt på plads. Håber vel, det hjælper. Vi kan også, vi kan prøve på venstre side også. Han er blevet rask igen. Brian, du er blevet rask igen. Brian er begyndt at grine og snakke. Ja, det er godt. Tænk dig hjælp med din øvelse. Nu ser vi julefilmen. Ja, men det er ret effektivt. Faktisk. Ja, Brian. Har du godt? Jeg har det fint. Han har det fint. Han kan bare ikke huske. Brian, ring til ørelægen i morgen og få en akut tid. Du skal jo heller ikke rende at være svimmel. Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Nu er det blevet aften i vores lille hus her. Og der er helt stille. Prøv lige at nyde freden. Prøv lige at høre, hvor stille jeg er. Jeg tager lige stille et øjeblik. Dejligt stille og roligt. Og smule op til jul. Vi har fået vores fjernsyn op. Og jeg vil sige, at jeg lover at opdatere jer med Brians tilstand. Det kan Thomas få lov at gøre. Han er læge. Du får lov. Filmer du mig nu? Ja. Ja, altså, vi troede jo først, at det var på grund af blodtrykket, og at Brian havde stået. Han havde stået og holdt fjernsynet jo en hel time, og ja. Så derfor lagde vi ham over på sofaen og ligge og slappe lidt af, og det hjalp ikke rigtig noget. Men så kom vi til at tænke på, at det måske var øresten i øret. For han kan ikke høre noget på tiden. Nej, han kan ikke høre noget, men, og det kan man faktisk også godt blive svimmel af. At man, hvis ens ører er stoppet så meget til, men det var bare så pludseligt, det opstod. Det var, da han løftede fjernsynet, der blev han svimmel. Ja. Men inde i balanceapparatet sidder der nogle øresten, og de kan blive løse. Så vi lavede nogle øvelser, hvor Brian skulle kigge til den ene side, og så skulle han kigge til den anden side, og så skulle han svinge rundt heroppe og sidde, og det gjorde vi nogle gange. Og det hjalp faktisk på det. Ret hurtigt. De gjorde det. Fik han det bedre. Ja, ja, det var fantastisk, Thomas. Ja, så det var rigtig, rigtig godt. Ja. Du er en sindssygt god læge. Tænk, at du faktisk lige kunne helbrede, hvis han havde siddet 7 timer og ventet på skadestuen. Ja. For de samme øvelser. Ja, de havde gjort det samme, ja. Så fedt, du lige kunne finde ud af det. Ja, det og han sagde også, at han havde det meget bedre. Ja, det var rigtig dejligt. Ja, godt, vi også kunne hjælpe Brian, fordi han er altid så sød at hjælpe os med nogle ting. Og ja, dejligt at se, at han langsomt fik det bedre. Thomas og jeg er tilbage alene her i vores hus. Nadia vil rigtig gerne have Amalie og Sofia med hjem, og hun skulle så os holde i nat. Og ja, så vi er alene hjemme, mig og Thomas, og det nyder vi. Det er første gang i vores nye hus, at vi er alene sammen. Ja. Så jeg tror, vi skal se en mega god film, ja. Relax, bestille en pizza og bare slappe af. Jeg tror, du ser syner. Der er ikke nogen udgang. Er der en lobby inde i øret? Der er ikke nogen udgang. Ja. Men vi har verdens bedste vagthund. Ja. Altså lige så snart, det er den mindste. Bare det mindste, der bevæger sig. Ja. Eller, ja. Og jamen, er det ikke mærkeligt, at vi er helt alene nu? Ej, vi skal lige skåle i rødvin. Ja, vi er helt alene hjemme. Det er faktisk... Jeg nyder det. Jeg elsker skønt, vores børn. Skønt med roen. Men jeg elsker altså også fred og ro. Ja. Og være alene med Thomas. Ja. Og der nu, der er sket så meget vores liv med flytning, meet up, vi har haft meet up, og hvad til Chas og Mikas bogudgivelse. Der er sket rigtig meget, Simba-prisen, og så bare sidde alene med min mand nu, og vi bare kan se en god film, og bestille pizza, og bare nyde aftenen alene. Det trænger man også til en gang imellem. Skål for det. Skål. Og tak fordi I så med på den her video. Okay. Hej hej. Hej. Okay.